Jeg hedder Johanne, og jeg er 28 år, og jeg læser en kandidat i læring og forandringsprocesser. Og jeg var på udveksling i efteråret 2011, og det var dengang, hvor jeg læste humanistisk informatik eller kommunikation. Og jeg var på udveksling i Skotland, i Edinburgh, som er Skotlands hovedstad, og jeg læste på et universitet, der hedder Napier University, som er et af Edinburghs 5 universiteter, tror jeg, de har. Jamen, jeg valgte at studere i udlandet, fordi at jeg for det første havde lyst til, at der skulle ske noget nyt i mit liv, og jeg havde også lyst til, at der skulle ske noget nyt på mit studie. Jeg havde brug for en pause fra den almindelige hverdag på studiet, der skulle ske et eller andet. Jeg havde lyst til at udfordre mig selv, og jeg er sådan en, der ikke tør tage ud, tænkte jeg. Så nu skal jeg lære at blive en, der tør at tage ud. Så nu udfordrer jeg mig selv, og nu tager jeg på udveksling og får mig en fantastisk oplevelse. Jeg valgte Edinburgh, fordi at jeg er meget fascineret af sådan britisk-skotsk kultur. Og så fordi jeg har fået hørt rigtig meget godt om byen og fået den anbefalet, også fra en af mine undervisere, der sagde, at de havde nogle gode universiteter. Og så kunne jeg godt lide, at det var en lille by, sådan en lille intim by. Det passer sådan til mit temperament. Og så kan jeg lide, at der var en kombination af natur og kultur, altså en lille by, der ligger midt i en helt fantastisk flot natur. Det allerbedste var det sociale. Altså det med at få en masse nye venner og møde en masse forskellige mennesker fra alle mulige forskellige lande. Og at det var så nemt at møde nye mennesker, det her med, at man bare væltede ind i dem, og de bare var der, og de bare havde åbne arme, og alle var bare interesseret i at blive venner og gå ud og lave nogle sjove ting. Og så var det en god oplevelse, at jeg beviste over for mig selv, at jeg turde at være sådan en, der tager ud. Og at jeg beviste over for mig selv, at jeg kunne klare at skabe mig en hverdag i et fremmed land fuldstændig alene på egne ben. Så det synes jeg er sådan det vigtigste, jeg har fået ud af det. Altså mit sociale udbytte, det er helt vildt. Altså jeg tror ikke, man kan forestille sig, hvis ikke man har været sted, men man vælter over hinanden. Altså jeg mødte mennesker i bussen, jeg stadigvæk har kontakt med. Jeg mødte mennesker i en park. Altså at når man er international udvekslingsstuderende, så er man så åben. Det lyder helt klichéagtigt, men man vil jo bare gerne have nogle venner, og man er ligeglad med, hvilken hudfarve og hvad de hedder og hvor gamle de er. Altså jeg var ældre end alle dem, jeg var sammen med, men det er fuldstændig lige meget. Så jeg har fået virkelig mange venner og mange sådan forskellige typer af mennesker. Så det sociale udbytte er bare, det er helt vildt. Og det kulturelle udbytte, altså det, hvad kan jeg sige om det? Jamen for eksempel jeg kom til at bo i sådan et palæ midt i Edinburgh. Helt, også utroligt heldigt. Jeg boede i sådan et palæ, et møbleret palæ, hvor der boede en skotsk familie. Så jeg har ligesom prøvet at leve i altså en skotsk ramme, en rigtig skotsk ramme, sådan i 4 måneder. Så det har jeg fået en rigtig sjov oplevelse ud af. Jeg vil gerne have mødt nogle flere skotter. Det er helt klart en af de ting, hvis jeg skulle gøre noget om, så vil jeg komme mere i kontakt med den lokale befolkning. Jeg har været mest i kontakt med udvekslingsstuderende. Men jeg har også bare lært noget om, hvordan man lever i Skotland, og hvordan man handler ind i Skotland, og hvordan et apotek ser ud. Og altså alle sådan nogle små bitte hverdagsting, som adskiller sig rigtig meget fra hvordan det er i Danmark. De største udfordringer ved mit studieophold var nok, at jeg var alene. Altså, det var også den bedste ting ved det, at jeg kunne klare det, men det var også en udfordring at selv rejse over og stige ud af bussen, lufthavnsbussen, og stå med mine ting og være fuldstændig alene. Og jeg havde ikke noget sted at bo. Det var nok min største praktiske udfordring, ikke at have noget sted at bo. Så det var en udfordring i starten bare at finde sig på plads og finde ud af, man skulle bo og få et buskort og sådan noget. Men jeg tror egentlig, at mine største udfordringer lå bare i at tage beslutning om at tage afsted. Da jeg først havde taget beslutningen, så synes jeg ikke, at jeg var så udfordret. Så var der lige en ansøgningsproces, der selvfølgelig jeg skulle igennem, men det var faktisk beslutningen, der har været min største udfordring. Og ellers synes jeg, det er gået meget, meget nemt. Jeg føler mig også heldig, at alt gik meget let, og så fik jeg en bolig, og så mødte jeg nogle søde mennesker, og så alting kom sådan, så det var faktisk ikke specielt så meget. Så det var en udfordring den første uge, og resten af tiden synes jeg, det gik lejende lidt for mig. Om jeg vil anbefale andre at tage afsted? Yeah. Jamen, jeg vil simpelthen anbefale det så meget. Som sagt, og jeg tror, der er mange, der har ligesom mig, at man ikke tør, og man er rigtig bange for at savne og have hjemmevæg og gå glip af ting herhjemme, og det er farligt at tage ud, men altså, det er bare virkelig givende, både sådan
Ja, jeg synes, det er mest personligt. Altså, der er også fagligt givende, men især personligt. Altså at komme hjem og kunne sige, at man gjorde det, har betydet meget for mig i hvert fald. At jeg sådan, og ikke i forhold til andre, jeg ikke tror på, at jeg kan, men i forhold til mig selv, at jeg ikke troede, jeg kunne. Og så er det bare godt at komme ud og blive lidt åben og finde ud af, at der er en verden uden for den, man befinder sig i. Og der er andre mennesker fra andre lande, der gør ting på andre måder og tænker anderledes. Og jeg synes, det er vildt givende at komme ud. Og det er også givende at få en pause. Som sagt, jeg tog afsted lige inden min bachelor, det der med lige at komme ud og trække vejret, inden man skal skrive den der sidste afgørende opgave. Det er rigtig godt med sådan et break, hvor der sker noget helt nyt. Så jeg vil helt klart anbefale, at man tager afsted.